Jamen, velkommen alle sammen til den årlige ordinære generalforsamling i Dragør Golfklub. Det er en stor glæde at se fremmøde. Jeg forstår, at det ikke er helt så mange som sidste år. Jeg var der jo ikke sidste år, men alligevel, tusind tak for tilliden. Det har været et fantastisk år for mig i hvert fald, at få lov til at være med i bestyrelsen. Og det er med stor glæde, at jeg kan præsentere i dag, og I vil høre lidt mere lidt senere, at vi kan præsentere et resultat på 319.000 kroner i overskud for året 2015. En stor tak til både Karina, til Irene og til Torben, som har styret kontoret med hård hånd i det forgangne år. At vi desværre har måttet sige farvel til 61 voksne medlemmer, så lige pt. Er vi 1065 voksne medlemmer. Jeg sagde, der forsvinder nogle medlemmer, og vi skal have nogle nye ind den anden ret for at holde det her budget ved lige og regnskabet ved lige. Så det er simpelthen juniortræning, det er træning til vores elite, det er træning til vores spillere derude, og så er det det der retainer fee, der ligger til. Det er faktisk akkurat det samme beløb, som var dengang, hvor vi havde René, Gary, og det er det, der er ført over, og det er også det, der ligger til grund for den kontrakt, der blev lavet med Davis Golf dengang. Det tyder på, at vi har lidt lettere ved at få fat i de lidt yngre medlemmer, end vi har haft tidligere. Så det giver en optimisme sådan på lidt længere sigt. Tusind tak til Live, tusind tak til kontoret, tusind tak til jer for den tillid, som I har givet os, også til næste år. Vi skal gøre alt, hvad vi kan for at leve op til den, og forhåbentlig stå her igen om 12 måneders tid, og forhåbentlig fortælle, at vi har levet op til det, vi har lovet. Det var alt for mig for i aften. Rigtig god golfsæson. Det er lige om lidt, vi kan for alvor komme derud. Så tusind tak for i aften.